Stefan Madsen, tillykke med grundspilsejren. En stensikker sejr, eller hvad? Ah, det ville være synd at sige, men vi er meget, meget lettede og glade over, at vi fik lukket det her i den periode, vi har været igennem. Vi har slidt ekstremt meget den sidste periode, og derfor så gør det ekstra godt, at vi til trods for, at vi spiller, ja, man må kalde det, knap så pænt. Men det, der kendetegner os, det er, at vi har hele tiden haft tro på tingene. Vi har vidst, at vi skulle komme med noget ekstraordinært, rent sådan engagementsmæssigt, og også den intensitet, vi skal spille med. Vi giver aldrig op, og det var årsagen til, at da vi er nede med 4, at vi kæmper os tilbage i dag. Ja, for den her kamp, den har flere historier, Stefan. I har en del udfordringer i første halvleg, i starten af anden halvleg også, men historien er også, at I formår at komme tilbage. Ja, det er jo benhårdt arbejde, og vi havde utrolig svært ved at finde det rigtige flow i vores angreb. Vi dækker rigtig fint op og har egentlig tingene, hvor vi gerne vil have, men vi får aldrig rigtig den forløsning, den frisluppethed, som vi har spillet med tidligere. Heldigvis så lykkedes vores 7-6 i dag, der sådan kunne gnave os tæt på igen og kan lukke af med 6-6, så jeg er en meget, meget lettere mand. Jeg tror, I er jo bagud med 4, og så vinder I en periode med 6-0, hvis ikke jeg husker helt forkert. Det gør noget for jer, og så kommer hallen op og gå også. Ja, vi skylder en masse tak til det publikum her. Vi kan mærke hver eneste, der sidder her, og vi har så meget behov for det lige nu. Så det var et samspil, hvor vi kæmpede lidt mere med at finde niveauet, end de gjorde på lægterne, så tusind tak for det. Stefan, du er selv inde på, at I mangler lidt løsslumhed. Det virker også på nogle af spillerne, som om man tager måske ikke lige den chance, der er for at gå igennem osv. Var I alligevel lidt ramt på, om der var nogen, der turer? Ja, det kan godt se sådan ud. Altså, skal vi huske på, at vi har været begunstiget af, at der er nogle unge knøse, der virkelig har trukket et stort læs. Alle ved, hvad vigtigheden af den her kamp er, og det er klart, at der kan sagtens sidde noget i det. Og derfor så er jeg bare ovenud lykkelig for, at vi til trods for de bølgeskulp, der vi stod ind i dag, kæmper os tilbage og sætter os på den første plads. Men også noget stærkt mentalt omkring dem, I har manglet på mandskabet. De her unge spillere, der er kommet ind alligevel en kamp i dag, hvor I er nede med 4 og formår at komme tilbage. Jeg vil sige sådan, det er en meget, meget stor præstation af hele organisationen, at vi har formået at stå det her igennem nu og stå med førstepladsen. Så ved vi godt, at nu kommer der lige et par påskedage, hvor vi kan puste lidt ud. Og førstepladsen betyder, at vi først spiller fredag. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi kan få lidt ressourcer tilbage i gruppen, fordi det slutspil, der venter os, det glæder vi os helt sindssygt til. Men hvad kan det også gøre for jer, at I nu har taget den førsteplads, og så er det pres væk? Ja, man kan sige, at det var et af de helt store delmål for sæsonen. Først og fremmest selvfølgelig for at give os nogle gode betingelser ind i slutspillet. Men også i forhold til, som vi har snakket mange gange nu, i forhold til europæisk deltagelse næste år, kan det blive en spiller. Og ja, derfor så er det vigtigt for vores selvforståelse, at vi sætter os på den. Stort tillykke med sejren. Tak i lige måde.